Halløj, og velkommen til. Inden vi går med den her video, så skal jeg lige sige, at der er altså nogle, noget meget skarpt lys, der sådan blinker og sådan noget i det her map, fordi det er meget fancy. Det er dropper map, så hvis man har epilepsi, så skal man måske lige, ja, passe lidt på. Fordi det er stadig meget blinkende lys, og det, altså jeg har ikke epilepsi, men jeg synes, det var, det gjorde lidt ondt i øjnene at kigge på en gang imellem. Så ja, så er jeg klar over det. Vi spiller dropper map sammen med Isco og Billy. Et langt spil dropper. Det var noget, der hed Garden Dropper, tror jeg. Og det var ikke sådan det sværeste, men det var virkelig, virkelig pænt. Altså alle levels var gjort noget ud af, og så var det delt i tre, så sådan, han kunne gøre mere ud af hver level, fordi der er en grænse på, hvor meget man kan lave i Creative Map. Så han sådan delt i tre, så han kunne gøre noget ud af hver level. Så det var meget pænt, og meget nice, og sjovt. Så det får nogle klips af her. Hvad er der herinde? Der er tændt. Nej, jeg tror, den bare brænder. Det er mig, når jeg laver med det. Der. Vi skal lige vente her, så den kommer lige her lige om lidt. Hvor er I hen? Her. Vi ved slet ikke, hvad sammen. Nåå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  Man skal have music til 100, det gider jeg ikke. Jeg tror, at alle dem herop er det forskellige. Der er par 2 og par 3 har en anden kode. Ja, det er også det. Choose your language. Åh, det er fancy. Dansker, please. Er den der? English, jeg har English. Ja, jeg tror English. Fransk. Deutsch. Skal vi være lidt deutsch, eller hvad? Hvor kan man se? Åh, shit. Spanioler. Åh, skal vi ikke lige have den på den? Jeg ved ikke, hvad det sprog det er, det her. Det er et eller andet kinesisk. Language configuration. What? Det er jo high-tech, det her. Ja, det er faktisk meget avanceret. Welcome to Garden Drop. Jamen, det er derfor, de der franskmænd. Det er faktisk, jeg kan godt lide, de har lavet med forskellige sprog, fordi de er så bedre til at lave maps end alle andre. Det er jo en Wait. Euro? Wait, what? Tror ikke bare, det er sådan en del af mappen. Jo, det tror jeg. Euro, stop teleportation. Altså, jeg er glad for, at jeg kan musik på 100. Hvorfor bliver jeg ikke tilbudt? Du kom der. Åh, oh. Okay. Hej, Isco. Jeg stod lige oven på bilen. Wow. Det er flot, men... Ja, men hvordan... Kan man... Nej, man kan ikke slå mig sin pæk. Prøv at bare lige om lidt, eller? Det lyste ikke før, jeg gør det. Åh, oh, nu kommer lyn. Ah. Wow. Jo, sådan der. Måske. Okay, så vi skal bare lige... Jeg håber ikke, vi skal vente på det her vanske level. Wait! Åh, så for satan da. Det er jo helt event, det her. Hvad er det, der sker? Det er et kæmpe event, det her. What? Hvordan kan man lave det? Åh, nyt Fortnite-event. Reaction. What? Epic event. Cars is coming. Åh, okay. Det tager langt. Det er tilbogen, der fejler, det kan godt se. Nå, det er rigtigt. Det giver faktisk stadig god mening. Det er ligesom en sådan introen til Game of Thrones, det her. Den tager cirka 2 minutter. Ja, men er vi i gang? Ja, tror jeg. Jeg er i gang. Skal man lande? Hvad skal man? Og vi skal bare lande hernede. Okay, vi skal bare lande hernede. Så skal jeg... Der er en pil herovre. Der er en pil. Lol. Hvad var det? Lol. Ej. Lol. Okay, jeg tager det her. Læs højt, kom så. Jamen, jeg skal til års. Ja, det gider vi ikke. Vi sidder stok her. Han hedder Dr. Chupalala. Og han har været her længe. Ja. Og for at komme væk... Dr. Chupalala. Så har han bygget en tele... Ja. Yeah. Skal vi en piece of energy? Trunk. Det er nok pilen her, tror jeg. Yeah. Ja, det er en piece of energy. Bling, bling. Det må det. Ja, så der er der en her. Der er en rift. Okay. Det er level 1. Ah. Level 1. Wait, what? Okay, what? Det går ondt i øjnene, det her. Epilepsy warning. What? Okay, så okay, det er level 1. Kan vi ikke bare hoppe snart? Okay, det tog det også lidt tid. What? Er det, det er noget af en intro, der er lavet til det level der. Hvis man ikke kan finde ud af det, så kan man bare trykke fast til level. Ja, det vi snyder ikke, Isco. Nej, men vi tilder. Okay, der er et bounce pad inde i midten. Vi gør det meget ud af et dropper map. Ja, det er flot. Ja, det er meget pænt. Ej, der kunne jeg ikke lige... Nej, jeg kommer ikke til at gøre det. Jo, Isco. Gennem ud fra, man bare kan gøre det foran, eller tror du, de her ting, at man skal løbe... Jeg tror ikke, man skal løbe helt over på den anden side hver eneste gang. Det vil ikke give nogen mening. Der... ja, okay. Arh. Den er ikke nem. Jeg håber ikke, det bliver sværere og sværere. Det er bare part, det er virkelig klart. Ja, det er rigtigt. Ej, vi skal... Det er ikke allerede. Er der 5? Oh my god, der er 5. Klarer du den? Hop. Ja. Var det sådan helt tilfældigt? Bare... Eller... Nej, der var et eller andet. Det er forkert et eller andet. Okay. How many bumps does the dromedary we have? Hvad? Hvor mange bump har en dromedar? Den har en, ja. Det er kamelen, der har to. Ja. Er det spørgsmål? Er det sådan en quiz? Ja, det er jo bare en ting, der er lige klar. Oh, her.
Ja. Nej. Hvordan rammer det der ikke? Kan du forklare mig det, Isko? Du var lige på den. Jeg var på den. Jamen, det er en gren. Oh my god. Måske ikke så meget. Noget til at ramme på nogle kvinder. Ja, jeg kunne, du godt... Bare rammer på. Ja, der ramte jeg. Nej. Men okay, vi har fundet vejen. Så yeah. Bare lige, at jeg skal ramme vejen. Jeg synes, det er ramt. Det var præcis det, jeg gjorde før. Men her ramte jeg åbenbart, det gør jeg ikke før. Jeg tror, det er sjovt. Så høst, kønne. Jeg vidste ikke, det var en ting, jo. Hop nu. Kan han gøre det igen? Isko, du er hernede. Du er hernede. Ej, jo. Jeg er ikke forladt herovre nu. Åh nej. Hvordan? Jeg kan ikke komme til hovedet. Nå, det var spørgsmålet. No. Nej, det er selvfølgelig uheldigt. Det er det da. Hvad skete så? Man skal svare rigtigt på spørgsmålet. Jeg gik den forkerte vej. Åh, fucking man. Jeg løb bare den vej tilfældig først. Ja, ja. Åh, nej. Hvorfor var det godt, at jeg troede den der tidligere? Jeg er klar den for at kønne igen. Jeg kom kønne. Nej, hvad væk. Jeg er væk. Ej. Nej, din bitch. Okay, nu er vi lige. Så skal jeg lige have det her. Hvorfor? Du var tæt på det der, Billy. Det var det, men det var ikke tæt på det. Sådan. Der kommer noget meget spændende lyd ud af dig, føler jeg. Ja. Og vi er kun med første map. Okay, du skal den anden vej, Billy. Det er sådan et spørgsmål her, ikke? Ja. Det er nok meget godt, det ikke er fransk, så. Åh, så skal vi have det. Åh, shit. Nå, så kommer vi igennem den her igen, okay. Nå, så er vi tilbage her igen, eller hvad? Ej, nå, men ikke har jeg blivet. Så er der en pil herovre. Det er sådan en helt adventure map, det her jo. Ja, det er flot. Ja, det er godt lavet. Det er så flot. Skud vej. Ah, nej, jeg tog den ikke med. Jeg mistede den. Åh, oh, det er sådan noget sushi, lort. Nå, jeg var tæt på! Okay, der skal man langt ind, sådan... Oh, der var ja. Hvor vi døde alle sammen lige samme sted, tror jeg. Det tror jeg, der er en rigtig vej. Om de har lavet sådan en, der er virkelig nem, man tror, det er den vej, men det er det ikke. Jeg tror, jeg har fundet regn. Jeg tror, det er der, hvor du hoppede lige før, Billy. Vi døde samme sted. Nej, ja, Billy! Ja. What? Var det for... Er den bare... Var det bare her foran? Løb bare ud foran, ja. Han kom sidst hernede, så løber han på. Oh, det er... Du er lige ved at lande på dig. Åh, ja. Hvad står der? The pirates were blindfolds for changing the brightness to hide a scar. Jeg vil gætte på højre, men... Det føles tricking, fordi alle tror, det er den derovre. Vi går alle sammen herind sammen. Go. Isko! Nej, Isko! Isko! What, du sådan... Okay, Isko kan bestemme det næste gang. For jeg tror altså ikke, der er nogen pirat, der gjorde det. Jeg tror bare, det er sådan... Sådan fashion, at man gjorde det. Ja. Nej, men de har aldrig gjort det, men det er bare noget, man har... Historien har gjort. Isko! Jeg rådte dig, ikke? Jeg landte på dig. Ja, det er uheldigt. Åh. Okay. Åh! Oh. Sagt. Åh, Isko, jeg havde den der, så lander jeg på dit store bananhoved. Åh, det er en der. Nej, men jeg skulle vente på kønne. Ja, så... Kan du huske det der for at gemme sig... Jeg tror det, for ellers så var det en bil, der pikker. Tror du, hvor dum tror du, jeg er? Dum? What? Bitch. Jeg kigger sådan på siden, mens man falder så dum. Ja, det gør lidt ondt i øjnene. Jeg er landet i bunden. Hvor skal man herind? Wait, det er omvendt! What the... Det kan jeg godt lide. Det er sjovt. Jeg blev lidt forvirret. Okay, man skal op simpelthen. Det virker nemmere. Mærkeligt, ja. Nå, men de røde! Der er nogen... Åh, oh, et eller andet. Åh, oh, hvor skal jeg hen? Åh, oh, for fanden. Giv de røde boost? Nej, der er en rød i midten. Ja. Den kan boost. Åh, oh, okay. Jeg er en mærkelig hickbox. Hitbox. Jeg er en mærkelig pickbox og alt muligt. Det... Nej! Undskyld. Altså, det er helt vildt så kristen, ja. Altså, Gud er alt. Er vi ikke enige om det? Jo. Nej! Hvad? Helt. Nej nu... det er lige billigt, det her. Det er lidt spændende. Isko, det går godt, du vil pikke af, lige når du kommer op. Det finder vi ud af. Kommer du snart, Isko? Jeg kom til at... Ups. Jeg sagde, hvad fanden skete der?
Oh my god. Ja, han spawnede ikke der, men... han spawnede her. Bare pass level. Nej. Bare perle. Bare perle det level der, mand. Jeg er ved at klare det. Okay. Fuck, man skal falde langt, mand. Wow. Ja, det er faktisk værd at kigge sådan. Man skal, det er bedre at kigge lige siden, ned. Ja. Ja, ja. Okay, det ser slet ikke træls ud her. Åh. Oh. Åh, nej. Og så kan jeg kun lige første forsøg. Nej, jeg kom helt ned, men jeg var ikke i midten. Så. Ah. Åh, oh, jeg tror, jeg har vejen. Åh, oh, men hopper langt. Ja, men og så... Nej, så rammer den kat der. Ej, okay. Den hopper bare ikke tak længere. Det er svært at komme igen. Ah, kan man komme igen den blok der? Det går man ikke kan. Så skal man virkelig time den godt, men jeg tror godt, man kan. Jeg prøver bare at holde den helt nede. Og se, om jeg kan komme over. Jeg klarer den ved at gøre det der måde. Okay, så man kan godt. Okay. Man kan ikke komme over der, kun, tror jeg. Ikke... Nå, du... Dø. Jo, nej. Ikke om hullet, nej. Nej. Men igen, jeg har en undskyldning. Ja. Jeg har kønne ikke. Ej, oh, det er det. Min kønne ikke gjorde det også. I hit the hole. Altså... Europa... Asien... Amerika... Afrika... Oceanien... Ja, det er også... Jo, det er en, jo. Det har jeg ingen idé om, det der. Er der... Nord- og Sydamerika, er det hver sin spørgsmål? Ja, det er jo lidt det. Det er en. Jeg mener, det er to. Det er dog det to. Pis. Hvad gør jeg? Hvor er det tager en evighed? What the fuck? Nå. Ej. Det tager længere tid end at åbne den der trident. Jamen det er fint nok, så kan det være... Kønne mister point. Ja, det finder vi ud af. Jo. Jo, min... Okay. Jeg læste jo det derovre. Okay, så skal man... Vente på kønne. Okay. Skal vi sådan skrive ned, hvor mange døde vi har nu, og sådan samle til sidst, eller det lige meget? Jeg har selvfølgelig flest. Åh, 65, god damn! Altså, hvad var det? Kunne ikke... Jeg tager et billede af det, ligger ind i chat. Ja, jeg gør det. Kan vi prøve at tage et andet sprog? Nej, tak. For da vi skal spare... Vi har et eller andet kinesisk herovre. Ja, tag engelsk. Vi skal spare på spørgsmål. Vi skal også kunne læse, hvad der står. Igennem det der igen. Man kan allerede pikke sådan her. Åh, nej. Blop, blop. Inden vi starter. Den må du godt trække. Du er værd at spille creative med en Nufi. Han... Det er sådan, han ikke kan administrere. Okay, de kom der. Det er... Hvad er det? Ikke sådan der. Åh, det gør slet ikke ondt i øjnene heller, det her. Åh, der skulle man... Det var ikke... Der kan man der hoppe også. Ja, du skal ind i midten. Jamen, sådan inden det der stativ der. Okay. Ja, præcis sådan. How many people are born every day in the world? What the fuck? Google! Det er sikkert så mange derovre. Fordi at fucking verden er ved over på folk, mand. Ja, der dør de så mange. Umuligt, der er så mange. What? Der var så mange. The grain. I got. Okay. What the f... Hvor er det kommet forbi det der? Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, du kan blive ramt af det. Det ved jeg ikke. Det tror jeg godt, man kan. Men kan du komme ind i midten? Jeg har klaret mig. Hvis ikke jeg stod dødsbærerne hernede. Ah, og de er kommet af. Godt nok. Hej. Hvad er... Ja. Nej! Hvad fuck er det? Hvad fuck er det for noget ord? Fysiske spørgsmål, jeg begynder altså, på. Altså, ja, det pæmmer mig, den der, synes jeg, men ja. Det synes jeg bare logisk, men altså, botanisk set er det sikkert den her overhængelse. Du skal ikke lande på den igen, så er det bare meget farligt. Ja, det var... Ja, ja. Så er der ikke frø udenpå? Jeg ved det sgu da ikke. Men det er jo ligesom kokosnød, det var også botanisk set en eller anden fucked up ting. Vegetable? Se, det er det botanisk set, er det helt andet indhælst, det er så dumt. Jeg skal da bare løbe forrest hver gang. Det ser fint. Okay. Kom langt, synes jeg. Okay! Men mand, det er bare pray, det der. Ja, yeah. Nej, det... Ja, okay. Så jeg klarer den. Ad, gjorde du? Wow. Jeg er simpelthen for god til at ramme. Ej, men altså, I skulle have... Du er bare en masse til at ramme hul for helvede. What the hell? Ja. I skulle have så mange damer. Det var lidt til at jeg har prøvet at have ud, og så glider jeg af en kant. Hvor aner ikke, hvor jeg skal hen? Nej! Der var en, der til mig. Hvor langt behøver du heller ikke derude? Ah, okay, jeg tror måske, det der det virker.
Hej. Og det forstår jeg simpelthen ikke det her. Åh, det er et godt spørgsmål. Hvad har du et svar? Jeg skal se, hvor det er den her. Jeg er i rummet. Zoom. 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 Sådan siger man i rummet. Zoom. Zoom. Skal vi se, om jeg kan nå at få brandhud overbringet. Så i det. Jeg hørte på first try, Isbo. Jeg er fucking føder en ordentlig fed baby, jeg ved. Jamen, det har jeg sagt, det er content, så du må gerne gøre det. Der er røg et keyboard. Hvad skal min søn hedde, eller pige? Hvor er det andet, jeg føder lige lidt? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Jeg føder en baby lige med, Isbo. Jeg tror også, hun spiller lidt dropper, inden hun fødte i. Og du er helt sikkert rigtig nu, du er. Big balls, big balls, big balls. Ej. Det var så close. Jo, hvordan fanden var det, jeg gjorde? Det er faktisk dumt, at jeg gjorde det her. Nå. Ja. Jeg har, jeg præst. Hehe. Ej, hvad? Så kan du lige få lov til at svare på spørgsmålet. Ja. Nej, det gør jeg kraft helvede ikke. Men... Er vi ikke enige om, at det er Sirius? Sirius? Jeg gætter på, hvem de bøde ved. Nej, jeg bare respawn. Sirius er det ikke en nordstjerne, jeg ved ikke. Altså, Venus er jo en planet. Jamen, det er også en planet, der er også stjerner. Det er en stjerne også. Hva? En planet er ikke også en kæmpe stjerne egentlig? Er det ikke noget med det? Nej, det er solen, er det din planet? Nej, det er solen, det er rigtigt. Det er også en planet. Ja, det er rigtigt. Nej, det er godt. Solen er en planet. Vi også det vand, og det er pænt. Au! Må man så lande på de grønne, eller hvad? Den er hurtig. Det går man næsten ud fra. De grønne? Er nogen, der er grønne? Ja. Nej, så det var mig. Jeg kan ikke finde noget på hitboxen på det mere. Nå. Jeg har den. Den her gang, der klarer den, tror jeg. Det gør det. Det er fucking forskel med 1%. Jeg ved ikke, om det er 70 eller 71. Det er bare et dumt spørgsmål. Ja, hvis det er godt, det er noget med 70, men jeg ved ikke, om det er 71 eller 70. Nej. Så er den for lov til kønne til kønne. Nej, ikke altid mig. Det er ikke altid mig. Men kønne, det er 70. Godt, Isko. Godt, Isko. Det er selv mig, der er dårligst den her. Så gør jeg det igen, det er perfekt. Jeg har alligevel ikke så mange døde, så jeg klarer den nok. Okay, se mig. Hvorfor har jeg så mange? Jeg får det ene bane der, hvor du... Hvad laver du i buskrykken? Åh, man kan se name tags, det er det glemt. Ja, jeg ledte efter en boogiebomb, så fandt jeg en lige, da du sagde det. Hvor man kan lande? Ja, det er... Okay. Hvis man timer rigtigt. Det er en idé. Okay. Hvad har jeg? Fuck, okay, fuck mine øjne, jeg kan ikke lyst til at se noget alligevel, så det er fint. Nej. Jeg hopper bare og håber på det bedste. Okay, det var lige før. Nej, det var virkelig tæt på. Vi døde alle sammen samme sted. For langt ind. Okay, dreng. Ja. Jeg gør lige alle ting, vi siger, det bare lyder perverst. Det ved jeg ikke. Det er altid, når I skulle komme, og så bliver det bare endnu værre end det forældre. Ja. Yes. Hvad? Det er et meget specielt spørgsmål, det her, synes jeg. Ja. Det er nemlig rigtigt, der har jeg nemlig læst. Okay. Det har jeg ikke læst, men jeg tænkte bare, at det er så dumt, det kan ikke være. Ja, derfor skal du ikke være bange for ejer, for jeg de dræber hende. Ja. Tag den. Nu er du sort igen. Ah, så er næste level. Åh, idioter. Hvad så? Jeg kan ikke se billedet, når I er gået ud, vel? Åh, ej, det er lige meget. Vi ved godt, jeg har tabt i sko. Det er selvfølgelig uheldigt. Det er lige meget. Det er en teampræstation, vi... Okay. Vi alle sammen vinder, ud over Billy. Hun har tabt. Så er det... Oh. Det burde gå hurtigt, når man står i tre mand og gør det. Det synes jeg også. Og engelsk... Hvad var det for en? Var det herovre? Og kinesisk. Nej. Fuck! Oh my god! Ja, du får lov til at gætte for alle spørgsmålene. Der står på engelsk. Okay. Står det teksterne begge, både dansk eller engelsk og kinesisk, fordi vi har... Det står oven i hinanden. Okay. Ja, det er fordi vi valgte begge sprog.
Okay, skide godt. Ej, det er nok meget godt. Jeg var lige så på at klare den, så jeg kom og hælde. Jamen det... Svarene står over mig, det er perfekt det her. Hej. Nej, hvorfor er jeg så dårlig? Det ved jeg ikke, vi er måske ikke så meget erfaring. Hvad? Island, der er altså... Der er, der er myg. Det er der i hvert fald Norge. Der er myg. Ja. Altså, Island er jo ikke is. Det skal også det er så Grønland, du har været lidt mere skæbt. Ja. Han ramte is først, ja. Nej, Nå, det er om... Yes. Hop. Okay. Men hvorfor hoppede jeg ikke særlig højere? Det er for, du skal gå ind i den. Nå, du må ikke ramme dem der. Du må ikke ramme vandet. Åh, jeg kom til at hoppe. Wait, what? Ramme vandet. Nej, for hvis jeg... Jamen, det tror jeg, for hvis jeg kommer, så... Det skal du. Du skal ramme vandet. Du skal ramme vandet. Jeg vil ikke stå og skælde dem ud for ingenting. Jeg skælder altid ud for ingenting. Ville skælder også altid andre ud for ingenting, så det... Nej, jeg skælder ikke dem ud. Åh, nogle gange. Yeet. Hej. Hej. The Pentagon has a plan to fight a zombie apocalypse. Det har det. Det læste jeg også. Det har jeg også læst sådan om på et tidspunkt. Okay. Så ja. Men da jeg har ikke været død nu. Okay, se mig. Det fik man død. Ikke på den før. Nej, det kunne man jo ikke. Da teleporterede man bare ned igen. Jeg tør helt sikkert nu. Wait, 12 ud af 12? Hvorfor er jeg så der? Det er den sidste der. Nej. Nå. No. Ja, det, hvorfor står det derovre i sidste? Ja, det er lidt spændende. Måske kan de kun sætte den til 15. Ja, det kan vi godt være. Ej, du er tæt på. Okay. Ej, kønne din fucking flamme. Yeet! Du bare hoppe helvede til dig. Ja, altså, det er stadig ikke dejligt. Jeg hopper ikke helvedes til. Og det er de her effekter, der var der i begyndelsen. Wow. Hej! Okay. Jeg kan bare se ud fremtiden ned herfra. Nå. Det øret er slightly flat. Det er jo en ærlig spørgsmål. Den er der oval. Er det det, de mener slightly? Jamen, det er flat. Den er jo ikke rundt. Der er jo bjerge. Nå jo, men hvis man tænker på hele fucking helheden af jorden. Nå. Ja, det her er der ingen idé om det her. Altså, jeg skal ikke op for mig. Er den, der taber hele tiden? Godt, Isko. Første, hvad står der her? Time to find Dr. Så det er meget nemmere, hvis det var på kinesisk bag. Ja, men hvis du nu lader være med at tage engelsk, så kunne jeg google oversætte det hele. Og good luck med det. Jo, men det kan jeg da. Nå, den der app, det er det rigtigt. Ja. Ja, det er rigtigt. Åh, hvad står der her? På min gun. Der står, start the machine when everyone is present. Isko, du skal også lige... Ja, Isko. Nå, det kan ikke. Sådan. Åh, nu skal jeg med til at stoppe. Nå, det er lige meget. Ja. Jeg mangler 10%. Så er du først. Bum. Ja. Jeg kan stoppe den. Ja, det er det, jeg prøvede på med mine sprog, men det ved jeg ikke. Åh, hvad sker der? 0, nu er den på 0. Okay. Jeg går bare og løber boogie bombs, det er måske lidt. what? Nej. Er du okay, Billy? En kæmpe rift. Nej, jeg er bange. Jeg skider i boksen der. Holy my god. Jeg ramte ikke. Nej, så blev den sur. Oh, jeg fløj langt op. Wait, det er sådan den... Jeg tror, man skal gå ind i den flere... Næh. Men det kan man ikke. Nå, okay. Hvor mange gange skal det her springe? Wait. Hvad skal... Åh, shit. Okay. Så. Okay. Det ser fucking ud, det der. Ja. Mm. Yeah. Now I'm free falling. Jeg vil gerne prøve at forklare det. Jeg har ingen idé. Ja, wait, what? What the? Oh my god. Jeg forstår ikke helt, hvad vi skal. Nej, vi skal bare gøre ingenting. What is this? Yeah. I andre rør. Ja, vi er her nu. Men jeg er ikke med. Jeg lige lukke vinduet, for jeg ved ikke. Jeg forstår ingenting. Super, you succeeded. I'm not here today. I'll come back next dropper. In 10,000 instant subscribers. Wow. Det tror jeg lige var sådan en... Ja, og vi spiller mappet, når jeg får 10,000. Wait, jeg... Victory, woo! Wait, what? Nå, det fik du sammen. Nå, okay. Jeg fandt... Fuck,
Billy, total på sidste pladsen. Jeg lader ikke om at ramme holdet først. Det gælder på mig. Tag den mærkelige ting til sidst. Yes. Alt det lyder bare på... Altså, hvad? Ja, alt lyder på værst. Ikke om det. Okay. Okay.